Thomas, du scorer i den her 1-1. Er du tilfreds med din indsats her i Vejle? Ikke rigtigt. Jeg skal score et mål mere, så er jeg tilfreds, at vi vinder. Så det er lige det sidste, der mangler, men det er også det, der gør, at vi ikke lige står her med armene over hovedet. Så det er jo... Jamen, I har 1-1, og det er vel som udgangspunkt et godt resultat, men står I alligevel og er skuffet? Ja, altså, jeg synes, selvom vi kom bagud 1-0, så synes jeg det også, at der har initiativ i det meste af kampen. Ja, vi er mega skuffede, og vi har det også der de største chancer til at, ja, mig selv inklusiv, så ja, vi kan godt være skuffede, og ja, jeg er ekstremt skuffet, ja.